There's a fire starting in my heart. Amalie, den hvide hest, beskæftigelsescenteret Den Hvide Hest, de er lukket og slukket og flyttet over fra Amaliegade af og ned til Havneallé nummer 55-57. Og vi har skiftet navn, og vi hedder nu OK-huset Horsens. Og inde i OK-huset Horsens, der vil det være sådan, at fremadrettet, så har vi noget, der hedder Spisestedet. Et restaurant, som faktisk har åbent fra kl. 10 til kl. 21, tirsdag til fredag. Og så er vi åbent lørdag fra kl. 10 til 14. Personale, er det frivillige, eller hvordan? Personale er en hel del af dem, som har været på Café Den Hvide Hest, jeg vil sige faktisk dem alle sammen næsten, de er kommet med, og de har stadigvæk deres job og arbejder inde på caféen, eller inde på vores nye restaurant, som nu hedder Spisestedet. Og så er der stadigvæk brug for, at vi har stadigvæk nogle ledige stillinger til folk, der har brug for et skånejob, det vil sige nogen, som har en førtidspension, som kan hjælpe os med at være tjenere. Og der er der mulighed for at søge ned til os nu. Samtidig kan vi sige, at vi har noget, der hedder pedalgruppen, som kører ud og hjælper folk ud i haven med at få haven til at se godt ud nu her. Og alt muligt små flytteopgaver, hvad vi har brug for hjælp til, så henvender man sig til OK-huset. There's a fire start.